velkommen til en fucking ny video. Inden videoen begynder, så har jeg lige lavet noget nyt her på kanalen. Det er, at hvis I trykker på den her blive medlem, så står der jo her shoutout nye videoer. Det betyder, at I får en shoutout i en hel måned, hver gang der kommer en ny video. Der står her 19 kroner svenske, det er cirka 12 kroner danske. Eller skriv noget i kommentarfeltet, hvad det er. Men grund til, at jeg har lagt det til 19 kroner, det er på grund af, at YouTube de tager noget med 30%, så jeg får kun 70% af det her. Så hver gang der kommer en ny video ud, så i sidst af videoen, så kommer jeres navn op. Jeres YouTube-navn. Ellers kan I også bare skrive til mig på Instagram, hvad I vil, at jeg skal skrive i stedet for jeres YouTube-navn. For mange af jer, I har jo ikke jeres rigtige navn på YouTube. Så gå ind og bliv medlem, hvis du vil få en shoutout. Jeg laver også snart merch, og det kommer nok ud om nogle par dage, håber jeg. Så ja, nu videoen. Okay, der er en flink mand, som lige har skrevet til min kæreste på Facebook, at han har set nogle unge taber, rigtig store taber, som kørte forbi rigtig, rigtig hurtigt, og så faldt de ned, for de kunne ikke styre den, de taber. Og så siger de, kast lortet. Kast lortet, som ikke engang selv har råd til. Okay. De sagde, at taberne de var herover, at de så den sidst herover. Så lige hjelmen på, så jeg kan skalpe min ordentlig en. Og politiet sagde, at de også er på vej herover. Hvor I lagt den? Grimme taber, mand. Der ligger en eller anden skov her. Så det kan være, at de har lagt den her. Jeg tror, jeg ser noget derovre. Er det bare et træ? Hvis jeg bare kunne fange nogle spor på græsplænen eller et eller andet. Så nogle her mennesker, det er de mennesker, man kalder for de værste mennesker på den her jord. Det, man har arbejdet så hårdt for. Og det her, det er ikke hvilken som helst knallert. Den her knallert har gjort min YouTube-kanal til, hvad den er i dag. Selvfølgelig, I, som er subscribe på min kanal, I er også en stor grund til det. Men det var den her knallert, som startede det hele op. Så nej, det er ikke bare hvilken som helst knaller. De ved ikke selv, hvad de har roset ind i. Okay, hun sidder lige og ringer til politiet. Her er du sindssygt nogle taber, mand. Så det går en anden knaller der. Det
Det er ikke den. Jeg så det for lang afstand. Så här så hittar han, han sa att de brukar gömma dem i den skogen där borta. Vilken skog? Jag tror jag vill kolla där. Jag tycker att vi ska gå på och räkna någonting. Eller han sa också att han har hittat sin moppe i Fredriksdal på en lekplats. Jag vet inte vilken han gör. Ja, det er fuldt ud. Okay, det var civilpoliti, som var her, men de sagde, at de leder efter nogle helt andre ting. Og det plejer, den, lige præcis den politibil, det er jo sådan en politibil, som leder efter sådan nogen, som sælger. I ved, hvad jeg mener. Så han sagde også, at ja, tak for info, at ja, vi gav ham lidt tips. Okay, min kæreste, hun hørte den. Vi stopper her. Nu kommer solen.